Peter, nu går vi en tur. Det her er dine nye vogne. Ja. Der er der temmelig mange, når jeg lige stopper en gang. Det er Knaus og Vejensberg, det der står her. Som kun holder her? Ja. Men der er jo nu den, vi er ude for her. Ikke en specielt stor vogn. Nej, det er jo en vandmodel. Den er lidt smallere, og den er lidt kortere. Den er på 5,99 i længden. Jeg har lige fået de to hymer hjem, plus hallen er fyldt med hymer. Der vil jeg også lige få den der. Jeg har lige fået de to hymer hjem, plus hallen er fyldt med hymer. Det er en Knaus Sonti i 700 MEG Platinum. Den er bygget på en Fiat 2,3, og det er 150 heste med automatgear. Så har den alufælge. Det er en dobbeltbundet bil. Der er markise, og der er fuldautomatisk Oyster satellitantenne. Der er TV. Så er der for øvrigt dellader i også. Den har eltrappe, den har den nye dør. Ja. Så er der læderet, det er retstyret radio, navigation, så har den bagkamera, drejesæder, armlægen. En ekstra sædeplads inden for døren, ser jeg der. Ja. Det er der også her, ja. Og TV, det kan sænkes ned bag. Ja. Så er den easy look på alle låger og skuffer. Man kan lukke den bagerste del fra til toilet og bad. Jeg skal lige se en gang her. Ja. Og det er jo Sun-serien, og det er sådan det samme udstyr, som de store Sun har. Så det er virkelig lækkert udstyr. Den afdeling er til at lukke af. Vi kan også gøre rummet bredere, toiletrummet bredere, ved at gøre sådan. Så får du et bredere toiletrum her. Okay. Så kan man ellers lukke helt her. Så man har både bad og toilet adgang til det fra soveværelse her? Ja. Men hvis man vil ind og skifte tøj, man holder i en by, så er det nemt bare lige gå ind og lukke døren frem, for at skal til at rulle alle gardinerne for. Ja, det er da smart, at lige kan trække ud der. Ja, sådan. Ja. Og så har den jo stor glaspanorama. Vindue her, hele vejen hen. Der er udtræk, der er en ekstra soveplads der imellem. Hvis bedsteforældrene har et barnebarn med, så er der lige plads der. Det er virkelig en luksusbil til 3500 kilo, og prisen er rigtig. Ja. Der er jo mange af de billige camper til 650.000, der pludselig får så meget udstyr på. Så de er oppe i næsten samme pris som den her. Men her er bare det hele med i pakken. Fabriksmonteret? Ja, det er fabriksmonteret det hele.
aluhjul. Den har det hele. Men nu har du solgt den? Ja, den her er solgt plus en mere, og så har vi lige bestilt tre mere, så de skulle gerne komme, vi kunne nå at få et par stykker med til udstillingen. Den her, jamen det er egentlig kun til at sætte nakkestøtter på. Den er ikke så bred, den her, så du kan have et tv dernede. Nej. Derfor sidder det herovre. Det er til nakkestøtter, når du kører. Ja. Men det er vinkelkøkken, og det er det store køleskab. Ja. Og så har den jo også alarm på. Det er en NX-alarm. Men du ved jo også efterhånden, hvad det er for nogle ting, sådan en vogn skal indeholde, når folk kommer. Enten det er begynder eller rutineret. Så ved du, om det skal være med den motor, der skal være det og det. Ja, og derfor sørger vi jo for at bestille en bil hjem i den størrelse her, ja, med en 150'er motor. Ja. Fordi du kan sagtens køre med en 130'er, og det kan sagtens gå. Men det er nu rart lige at have de sidste heste. Og kunne trække udenom. Og have noget, også ja, nogle kræfter at gøre med, ikke? Hvordan er situationen omkring levering? Hvis nu man kommer, og du har ikke lige den model, men... Jamen, der er lange leveringstider. Nu var jeg bare så heldig, at den serie kører, og vi havde tre, som vi kunne flytte over til de modeller her. Og det har vi gjort, fordi vi kan jo mærke med det samme, der er aftræk på dem her. Ja. Derfor vi har mange chassier, der er forkastet. Ja. Og derfor kan flytte med ting og få bygget lige nøjagtigt den camper på det chassis, vi gerne vil have.